Jeg hedder Kissa Paludan og er spirituel psykolog og forfatter. Jeg hedder Nanna Agerlin, og jeg er ergoterapeut og karriererådgiver. Vi har sat et mentorforløb for et kærligt og meningsfuldt liv op for dig, og her hører du lidt om, hvad du blandt andet vil opleve. Bevar din ro og glæde, også når livet er svært. Forstå forskellen på selvværd og selvsikkerhed, og se, hvordan det spiller ind i dit liv. Få styrke og klarhed til at leve ud fra det, som er vigtigt i dit liv. Styrk dit selvværd ved at forstå din personlighedstype. Forstå din historie, din livsfase og brug det positivt. Spot, hvor din personlighedstype kan spænde ben for din egen kærlighed. Lær at bruge din intuition. Erstatte selvkritiske tanker og adfærd og lære at blive din egen bedste ven. Få vedholdenhed til at gå efter det vigtige i dit liv. Lær at mærke dig selv, dine følelser og dine behov.